Hej, jeg hedder Nerika, og jeg er ejendomsmægler og køberrådgiver MDE og stifter af Signature Homes. I dag der skal vi vende et emne, der hedder, hvornår er det bedst at købe bolig på? Det spørgsmål det er kommet op et par gange i løbet af de sidste par uger, så der må være en tendens til, at der er en del, der sidder med det spørgsmål, og derfor så drøfter vi det lige kort. Hvornår er det et godt tidspunkt at købe bolig på? Det er et spørgsmål, der selvfølgelig er individuelt fra hver person i forhold til, hvilken situation man sidder i, og hvad man tænker fremadrettet, og hvad man har af planer om fremtiden. Udgangspunktet er, at det er et godt tidspunkt at købe bolig på, når der er et behov. Altså hvis man er vokset ud af sin nuværende bolig, eller man skal have mindre plads, eller men generelt har et behov, der siger, at man skal videre til en ny bolig, eller til sin første ejerbolig. Når det så er sagt, når man har et behov, det er jo der man starter, så er der selvfølgelig også nogle markedsforhold, man kan kigge på. Lige nu for eksempel er et godt tidspunkt at købe bolig på, og det bunder i, at der er rigtig mange boliger til salg. Det er rekordhøjt. Det tidspunkt, man kan sammenligne det bedst med, det var i september 17, hvor der historisk set var lige så mange boliger til salg, som der er nu. Og det betyder, at der faktisk er et pænt stort udvalg for købere at kigge på, når man skal ud og kigge på bolig. Når der er et stort udbud, som ikke kan følge med efterspørgselen, altså at der ikke er nok købere til de mange boliger, der er til salg, jamen så betyder det også, at man med stor sandsynlighed kan få forhandlet en fornuftig pris på sin kommende bolig. Der er en meget vigtig faktor, som man også skal kigge på, det er renten. Renten har historisk set været rekordhøj, i hvert fald sidste år, hvis man sammenligner med det. Og så er der jo foretaget nogle rentenedsættelser, som gør, at altså renten er på vej ned nu. Og der er også nogle udmeldinger fra blandt andet centralbankerne og økonomerne, som vurderer, at der kommer endnu flere rentenedsættelser. Og renten er også en faktor, man skal tage med, når man kigger på bolig, fordi at renten er også et kriterie i forhold til prisfastsættelsen af boliger. Så hvis renten er høj, som den for eksempel var sidste år, der var det også på det tidspunkt, hvor vi så, at der var en del afslag på de boliger, der var til salg, fordi at huspriserne eller boligpriserne, de afspejler også, hvor renten er henne i markedet. Og når vi har de rentenedsættelser, som vi jo har nu, jamen så følger boligpriserne også med. Og det vil sige, at man faktisk kigger ind i nogle kvartaler, hvor at der med stor sandsynlighed vil være en stigning på boligpriserne. Så hvis man har et behov, for eksempel nu, og man tænker, nu er det på tide, at jeg finder noget større, eller noget mindre, eller noget nyt, jamen så kan man i hvert fald gøre sig en god handel, fordi at som sagt, der er mange boliger til salg, der er flere boliger til salg, end der er efterspørgsel, og man har den her rentenedsættelse, som allerede er foretaget, og der er udsigt til endnu flere. Og sidst men ikke mindst, når der er udsigt til flere rentenedsættelser, så betyder det også, at boligpriserne vil stige i takt med, at renten den kommer nedad. Så igen, opsummering, hvis man har et behov, eller man bare tænker, at nu skal jeg ud og have min første ejerbolig, så er det ikke nogen hemmelighed, at det er et godt tidspunkt at kigge ind i, om det er nu, man skal gøre sig en god handel. Hvis man venter, det kan man jo godt, man kan sagtens vente og se tiden og markedet an, sandsynlighed for, at man får en bedre handel eller nogle bedre priser på boligerne, den er lille, hvis man ellers fastholder de rentenedsættelser, der er planlagt. Og derfor så er det min klare anbefaling, at man går ud og kigger på nogle boliger nu, også mens der er et stort udbud af boliger. Fordi at hvis der havde været et mindre udbud af boliger, end der for eksempel er nu, jamen så vil priserne også alt andet lige være det højere. Boligpriser og værdiansættelser af boliger er generelt også medtaget i, hvordan er udbud versus efterspørgsel i markedet.
Så jeg håber, at du fik lidt ud af det. Det er i hvert fald ikke et dumt tidspunkt at kigge ind i en bolighandel på, og vi ved jo ikke, hvad der sker i fremtiden. Der kan ske så mange ting. Men i forhold til de udmeldinger, vi har, og det, vi kigger ind i økonomisk, jamen der er det ikke helt dumt at prøve at kigge ind på, hvad det er for en type bolig, man er interesseret i, og komme ud og kigge på de forskellige boliger, man synes er spændende. Held og lykke med jagten.